Sand. Det meste af vores byggede verden består af sand. Omkring 2/3 får vi fra land, mens den sidste tredjedel udvindes fra havet, blandt andet i Køge Bugt. Her sejler skibe ud for at suge sand fra bunden døgnet rundt. Men udvindingen af sand fra vores farvande er usynlig for os mennesker til dagligt. Jeg vil se med mine egne øjne og opleve på egen krop, hvad den betyder. Sandsugningen efterlader meterdybe huller på bunden. Under vandet ligner det kløfter, når man nærmer sig sugekraternes kant. Her flyder algerne ned og bliver liggende. Deres forrådnelsesproces danner giftig svovlbrinte. Jeg har fået et lift herud på bugten med lokale kræfter, som bekymrer sig for havmiljøet. Jan Henningsen har dykket her i årtier og har i den periode set ålegræsset og fiskene forsvinde. Jeg dykker med min ven Søren, som er divemaster. Havbunden er dækket af fint, blegt sediment, lyst og sandet, men livløst. Der er ingen tang, ingen sandorm, ingen tegn på marin aktivitet. Det føles som at drive gennem rummet over et månelignende landskab. Lyden af mit eget åndedræt forstærker fornemmelsen af at være på en rummission. Jeg sænker min hånd ned i havbunden for at mærke sandet, men den er blød som budding. En sky af sild spreder sig, da jeg bevæger mine fingre, hvilket afslører, at bunden er belagt med sandsugningsrester, vasket ud af det udvundne sand og spredt ud i bugten. Dette fine sediment dækker alt det rør ved og forstyrrer lys og sigtbarhed. Men heldigvis er jeg ikke en fisk. Efter 20 minutter skal vi op på båden igen, hjem til jorden. Jeg skal hjem og skrive videre på min Ph.D.-afhandling om udvinding af sand og om nye, mere natursensitive tiltag i den måde, vi bygger på. Måske kan vi en dag skåne havet for de uafbrudte sandsugninger, der forstyrrer dens økosystem og skaber fordybninger i havbunden, for at vi kan fortsætte med at bygge forhøjninger i landskabet.